Vi er tilbage igen her. Mit navn det er David Sempepa, og i dag der skal vi snakke om loven om udbud. Eller loven om forsyning, kan vi også kalde den. Loven om udbud, den handler lidt om, hvis du måske har hørt om udbud og efterspørgsel. Supply and demand. Og hvordan giver det så mening? Hvorfor er det en lov, der også er glemt? Hvorfor er det en lov, som vi ikke tænker over? Hvorfor er det en lov, som ikke bliver sat ord på i daglig tale? Det kan der nok være mange forskellige svar på. I den her video, der skal vi komme lidt ind på, hvad det vil sige, at der er en lov omkring udbud. Mange mennesker, de går og tror, at der ikke er nok til alle, at udbuddet her i livet, i universet, ikke er stort nok. Mange mennesker, de mener, at der er et limit, at der er begrænset succes til folk. Der er begrænset kærlighed til folk. Der er begrænset penge til folk. Sagen er den, at jeg har fundet ud af, igennem min research, at der er uendeligt. Der er uendeligt af alt. Der er uendeligt af alt. Vi lever i et univers, som er uendeligt, og som er evigt foranderligt, som er evigt udvidende. Hvad betyder det? Loven om udbud handler om, at vi mennesker bliver nødt til at forstå, at der er rigeligt til os alle. Mange af os, vi har fået det billede ind i hovedet af den her kage, hvor at jeg skal have min del af kagen. Jeg skal have mit stykke, jeg skal have min del af kagen, og hvis jeg får et større stykke, så er der knap så meget til de andre. Eller hvis min nabo får et større stykke af kagen, end jeg gør, så er der mindre til mig. Og hvis jeg er langsom til at tage, så kan det være, at der slet ikke er noget tilbage til mig, når jeg endelig er klar til at skal modtage noget. Loven om udbud siger, at der er rigeligt til alle. Der er nok til os alle sammen. Det her univers, vi lever i, er et univers, der er fyldt med overflod. Der er fyldt med rigeligt til alt og alle. Udbud og efterspørgsel. Meget interessant koncept, som du som sagt måske har hørt i forskellige andre sammenhænge. Business sammenhæng. Udbud og efterspørgsel. Rigtig interessant emne. Udbud tror jeg på er evigt. Udbuddet opstår lige så snart efterspørgselen er der. Den tager vi lige igen. Udbuddet opstår lige så snart efterspørgselen er der. Hvad betyder det til dig derude? Jo, det betyder, at i det øjeblik, du tager en beslutning om, at der er noget, du rigtig gerne vil. Der er noget, du rigtig gerne vil lære. Der er noget, du rigtig gerne vil vide. Der er et sted, du rigtig gerne vil hen. I det øjeblik, der opstår udbuddet, så at sige, for dig. Der er det skabt. Der har du allerede skabt på et ikke fysisk plan endnu. Men du har skabt den her mulige realitet for dig. På et mentalt plan, på et spirituelt plan, der har du allerede skabt det. Mange mennesker, vi lever med en begrænset bevidsthed, for vi lever kun igennem vores 5 sanser. Og det er klart, hvis man lever ud fra de 5 sanser kun, så er det begrænset, hvad du kan se og hvad du kan høre osv. Men hvis du begynder at bruge de højere mentale evner og ser med dit indre øje, lukker øjnene, lytter til den stemme indeni, som ikke bruger ord. Hvis du lytter til den stemme indeni, som ikke bruger ord, din indre stemme, så vil du forstå. Mange af os, vi er bare blevet påvirket. Vi er blevet forurenet med alle mulige andre tanker igennem livet. Alle mulige andre menneskers overbevisninger. Både gode som onde. Derfor er de her lov her, vi kommer igennem, også rigtig gode at bruge til selvransagelse og kigge efter og mærke efter ind i en selv og sige, jamen, uanset hvad, om jeg er enig eller ej, så er det et godt tidspunkt nu måske at ligesom mærke efter, hvilke overbevisninger har jeg? Hvorfor tror jeg på de ting, som jeg gør? Og tror jeg på, der er nok? Du kan spørge dig selv derude lige nu. Tror du på, der er nok til dig?
Tror du på, at der er nok til mig? Tror du på, at der er nok til os alle? Tror du på, at der er mad nok til alle mennesker i hele verden? Tror du på, at der er velstand og rigdom nok til alle mennesker i hele verden? Og hvis du tror det ene eller tror det andet, så prøv at mærke efter, prøv at begrunde, hvorfor du tror det ene frem for det andet. Loven om udbud. Rigtig interessant lov. Vi har et eksempel, som vandkredsløbet. Kredsløbet af vand. Vandens rejse. Selvforsynende, supersmart, naturlig måde at holde sig selv kørende på. Hvis vi tænker på vandet, der regner fra skyerne og kører ned, drypper ned på vores dejlige jord, siver ned, ned i bjergene og ned i landskabet og ned i jorden, ned i undergrunden og igen fortsætter ud i det dybe have. Og derude igen, en del af det, der ligesom damper op og former skyer, hvor det så igen kan sive ned. En cirkel er perfekt, perfekt harmoni, er perfekt, er perfekthed, kan vi vel kalde det. Der er nok. Jo mere vi mennesker bliver bevidste og bruger vores højere mentale evner, så vil vi kunne se, ikke bare med det fysiske øje, men med vores mentale, med vores mentale øje, med vores mentale evner, bruger dem, forstår og kigger på naturen, så vil vi forstå, at der er rigeligt til alle. Og det handler om os mennesker. Det handler for os mennesker om at komme i alignment. Komme i kontakt med naturen, med universet. Bevæg os i forhold til de love og principper, der nu engang allerede er sat for os. Jeg tror på, at Gud eller universets intelligens, eller hvad du nu måtte kalde den her evige kærlighed, den her skaberkraft, det der har gjort, at alt er og alt altid vil være og alt altid har været. Jeg tror på, at en manifestation af det, det er blandt andet de her love, der nemlig er så perfekte, at hvis vi mennesker blot prøver at aligne os efter dem. Hvis du ikke ved, hvad aligne betyder, skriv en kommentar. Så tager vi det ned i kommentarfeltet. Så kan vi lige uddybe alignment. Så tror jeg på, at hvis vi aligner os med dem bare lidt, så vil vi allerede opnå bedre succes, mere glæde, mere velvære, mere mening. Ja. Loven om udbud. Et andet godt eksempel er, hvis vi tager et lille æren. Et lille bitte æren. Vi har rigtig mange egetræer rundt i Danmark. Så du har sikkert set et. Ellers så prøv at kigge over det. Kig på et næste gang, du ser et ude i naturen. Et lille æren. Hvis det ligger nede i jorden, så for at det kan vokse, så bliver det nødt til at være i et omfelt, i et environment, i nogle vibrationer, hvor det kan tiltrække de ting, det har brug for, de mineraler, den næring, det har brug for at kunne vokse sig stort og stærkt. Og det er kun de ting, den vibrerer med. Det er kun de ting, det lille æren er på frekvens med, det tiltrækker. Og når det gør det, så kan det vokse stort og stærkt og blive til et stort egetræ. Udbud og efterspørgsel. Det lille æren er for naturen bestemt og ved, hvad det skal bruge, uden direkte tanke efter, hvad vi mennesker kan observere, men tiltrækker det skal bruge for at vokse. Så man kan vel sige, at det her lille æren ved, at der er rigeligt udbud. Der er nok, så det kan vokse. Og naturen går sin gang, og det vokser sig stort og stærkt. Og igen, det her egetræ, når det er klar til det, så laver det nye æren. Nye æren. Og smider dem. Og så falder de. Og så kan de igen, medmindre de lander på
En glat overflade. En overflade, hvor det her lille æren ikke kan tiltrække de mineraler og den energi, det skal bruge for at kunne vokse så stort og stærkt til et nyt egetræ. Så det handler rigtig meget også om, hvilken frekvens er du på? Hvor er du henne? Kan du vokse i det miljø, du er i? Du tiltrækker kun de ting, der er på samme frekvens som dig selv. Så derfor kan du også altid kigge indad og sige, jamen, jeg elsker mit miljø, jeg elsker mine venner, jeg elsker min uddannelse, jeg elsker mit arbejde, jeg elsker mit parforhold. Jeg elsker alt i mit liv. Det er fordi, du er på bølgelængde med det. Du er på frekvens med det. Tværtimod, hvis der er nogle aspekter i dit liv, du ikke bryder dig om, så kan du prøve at kigge indad og sige, hvorfor er det i dit liv? Hvorfor er du i forbindelse med det? Hvorfor er du connected med det? Det er fordi, du har en del af det inde i dig. Så det handler om, for os mennesker, hvis vi ikke bryder os om de lave frekvenser, vi er i, de lave vibrationer og dårlige energier, vi befinder os i til tider, så handler det for os mennesker om at step it up. Kom i en højere frekvens. Kom i en højere frekvens. En højere frequency. Højere energi. Loven om udbud. Tag endelig ikke fejl af, at i det øjeblik, du har et behov, du har en længsel, du har en efterspørgsel ind i dig, i det øjeblik, just like magic, som var det magi, så er det opstået på et andet plan i dit liv. Til at starte med, er det dog et mentalt billede, et mentalt sted, et spirituelt sted, og så er det vores menneskers fornemste opgave at ligesom hive det into existence, hive det ind i realitet og skabe det her i vores fysiske verden. Det er det, mange af os mennesker, vi heller ikke forstår. Det er det, jeg selv fandt ud af meget sent og begynder nu at forstå mere og mere og mere. Så alt, jeg ligesom tænker på, alt, jeg forestiller mig, alt, jeg kan bygge et billede af, et mentalt billede herinde, det kan jeg skabe i mit liv. Hvor lang tid det tager, det er forskelligt. Du kan tænke på en baby. Når den ligger ind i mors mave, så tager det cirka 9 måneder, før den kommer ud. Og så har vi et nyt menneske. Men der går altså cirka 9 måneder. Og det samme med dine kreative idéer. Den efterspørgsel, du har, det behov, du har, den drøm, du har. Det kan du se som en mental baby. Og hvis du ikke har gjort det før, hvis du ikke har opnået det før, hvis du ikke har levet det før, så er der ingen, der kan sige, hvor lang tid det skal tage. Og der er aldrig nogen, der kan fortælle dig, hvor lang tid det skal tage for dig. Fordi du er unik. Du går din helt egen vej. Og det tager den tid, det tager. Men bare vid én ting. At lige så snart du drømmer det, lige så snart du tror på det, så skaber du det, og du hiver det ind i realiteten. Det er bare et spørgsmål om, hvornår. Yes. Loven om udbud. Tag endelig ikke fejl. Den eksisterer. Den er der. Og vi skal komme mere og mere i alignment med den her lov for at leve et mere rigt liv. Et mere fyldigt liv. Et mere gladt liv. Mit navn, det er David Sempepwa. Den her video, det var loven om udbud. Vi ses i næste video.